Hej og velkommen til Today Media. Mit navn det er Tobias. Med mere end et halvt års tids erfaring inden for digital markedsføring og som tidligere paid social media manager, etablerede jeg Today Media ApS tilbage i 2020 med en ambitiøs mission om at hjælpe virksomheder med at opnå deres drømme og visioner gennem en 360-graders markedsføringsstrategi, hvor vi har fokus på Facebook og Instagram Ads, Google Ads og søgemaskineoptimering. Vi tager en holistisk tilgang til din virksomhed og deres digitale tilstedeværelse. Vi går ind og lærer din virksomhed at kende indenfra ud, så vi lige præcis kan gå ind og skræddersy en løsning, der passer til jeres specifikke behov og mål. På den her måde så kan vi gå ind og maksimere jeres digitale tilstedeværelse samt skabe meningsfulde resultater i et langsigtet samarbejde. Vi er et eksternt brug, som der kan gå ind og følge som et in-house team, og vores kerneværdier er kompetent, kvalitetsbevidst og kreativ. Vi tror på, at åbenhed og ærlighed er nøgler frem i et godt samarbejde, hvor vi kan være transparente og ærlige over for hinanden. Vi er stolte af at kunne sige, at vores resultater lidt taler for dem selv. Vi har nemlig hjulpet virksomheder som Bambussfelt.dk og nummer 78, som tidligere hed Nova Møbler, med at skabe fantastiske resultater på kort tid. Vi var inde og tidoble Bambussfelt.dk's omsætning, og vi har været inde og tredoble nummer 78 omsætning på blot 7 dage. Så har du store ambitioner omkring din virksomhed, eller går du måske bare overveje, om du egentlig skal investere i digital markedsføring, jamen så er du meget velkommen til at booke en helt uforpligtende samtale personligt med mig, hvor vi kan tage en snak om, hvordan vi egentlig kan gå ind og opnå dine drømme og mål med din forretning.